alle sammen og velkommen til den her video. I dag, kan I godt se på titlen, men har jeg købt en pakke. Og jeg må ikke lige vise det her, fordi det, hvad er det adresse alt det der? Det er den, jeg ved ikke, det er. Det skal jeg bare ikke lige vise. Men der er nemlig squishies og slim i, og jeg glæder mig sindssygt meget. Og I kan se, at jeg har fået en rigtig pæn baggrund her. Det er nogle skabe. Det er ikke lige så pænt. Jeg vender den lige om. Okay, jeg starter med at tage én ting af gangen. Nu må åbne for helvede. For bunden da. Jeg skal lige klippe én ting til op her. Som lige er lidt svært. Nej. Ej, der er faktisk ikke så mange ting egentlig. Ej, jeg troede, jeg havde flere. Okay, nu tager vi det, jeg er sådan meget spændt på. Og det er en ært, eller ærter. Her. Og det handler så om, at man trykker op sådan her. Det er lidt sjovt, faktisk. Man skal virkelig trykke hårdt, men meget sjovt. Det nok handler om, at man skal gøre det i lang tid. Nå, ej, den var mega fed. Og pakken, den er fra Bent. Ikke reklame eller noget. Jeg har selv købt det, for jeg har penge, ikke? Men jeg skal lige sige reklame for Bent, fordi det er den med nogle regler. Det skal jeg jo bare lige. Så reklame for Bent. Nu tager vi denne her. Og jeg har selv været inde og købt den, så jeg ved godt, hvad der er i. Ej, den er faktisk virkelig sjov. De der kugler, de er virkelig sjove at røre ved. Så er de sådan. Den er meget god. Ej, skal jeg ikke lige give den point fra 1 til 10? Okay. Den her, den giver jeg en 6'er. Fordi at jeg synes det, eller en 5'er, fordi jeg synes det er faktisk meget sjovt, det gør. Men jeg synes bare, man skal trykke rigtig hårdt. Så der er sådan lidt dårlig, men den er stadig meget sjov. Okay. Hvis man sådan er stærk. Og den her, den er virkelig sjov. Den sådan, kan jeg godt få en urter, faktisk. For det er meget sjovt, at han rører ved slimen. Squishy. Og nu har jeg lige regnbue, som passer til den her. Den får en 8, ja. Så har vi det her, og jeg har en af på det her vibe. Men det bestilte jeg bare. Fordi jeg ligesom lige skulle have en ting til. Det er sådan en mystery box, som man selv kunne bestemme. Det var meget billigt. Så det. Ja. Det er en Axolotl bubble tea, tror jeg. Er det ikke? Den er sådan ikke så sjov, den er bare meget sjov, men altså sådan ikke noget særligt. Den for vejen. Næste ting. Det her. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg bestilte det bare, fordi at jeg kan også godt lide handlen, jeg ikke vidste hvad. Så nu åbner vi denne her. Mærkelige, I kan lige se pakken her. Mærkelige ting. Sådan der. Ej, hej.
Det har jeg godt nok ingen anelse om. Nå, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad det er, så den får kun 3. Fordi jeg ikke rigtig ved, hvad det er. Men altså, næste ting, det er denne her. Og den har jeg glædet mig ret meget til faktisk. Den larmer. Det er en ananas, tror jeg. Nej, prøv lige at se. Jeg ved godt, jeg trykker meget hurtigere, men det er bare sådan. Kan I høre det? Ha! Den får en 7'er. Den er meget sjov, men den er heller ikke sådan sjovere-agtig. Det er ret godt lide de der bolde der. Ikke bolde, men det der inde i. Det kaster vi bare lige væk her. Så. Så har jeg sådan en her. Og det er fordi, den har min lillefar. Den havde han fået i fødselsdagsgave for nogle lang tid siden. Og jeg har bare elsket den. Så nu har jeg selv købt en. Og det her, det kostede ret mange penge. I hvert fald. Hvor er dem? Jeg kan lige se her. Så den er her. Hvorfor kan jeg ikke? Godt. Nu har jeg fundet ud af, hvad det var. Man skulle bare gøre det hårdt. Det er sådan en, hvor man bare lige sådan kan lave en masse ting. For eksempel, man kan lave en giraf eller et eller andet, hvis man er mega god. Det kan jeg bare ikke lige finde ud af. Og jeg får helt så lyst til at have den her. Den er god. Nå, den giver jeg 5. Fordi den er meget sådan, man skal virkelig være hård-agtig. Den er meget flot. Okay, nu er det her ikke sådan, det her ikke squishies. Eller sådan noget. Det er faktisk nogle ringe, som jeg nemlig har købt. Den gule her er til min mor, den pakker jeg ikke lige op, det er de samme, det er bare 2 forskellige farver. Den gule, den gemmer jeg lige til min mor, fordi hun godt skal have en. Den bliver også lige til hende. Sådan her. Og den er meget sjov, ikke? Det er sådan, så har man den på. Den er godt nok lidt for stor til mig, den skal jeg på tommelfingeren. Men sådan, så sidder man sådan nuller de der ringe, der er sådan. Ej, den er for stor til min tommelfinger. Det er ikke godt, på at se. Den må en anden få. Men det konceptet er, at man tager de her ringe. Det kan jeg nok ikke lige se, men de der ringe her, dem kan man sådan rundt på den. Den får min mor også bare. Pakker jeg den lige ned i den samme som min mor. Så får hun 2. Det er også okay. Nå, okay, det gav jeg 1, fordi den er alt for stor. Jeg kan ikke passe den. Ingen på min tommelfinger. Jeg har for små fingre. Jeg skal lige se. Det er simpelthen fordi, at alle tingene, de burde være i denne her. Men jeg ved ikke lige hvorfor. Det er de bare ikke. Så har jeg også bestilt slim. Fordi at det havde jeg bare lige lyst til. Oh my godness. Så er den blevet åbnet. Og det er simpelthen bare lige sådan en her. Gå nu væk fra mine fingre. Ej, der glimmer i.
slimen. Okay. Den er okay. Den går bedre, men den er okay. Det er sådan meget hård. Hvis man sådan hiver langsomt i det, så. Den er meget sjov. Sådan. Skal jeg lige prøve at se. Meget god. Meget sjov. Den får en 7'er. Okay. Nu så har jeg en. Jeg kan ikke filme så lang tid mere, men det er lige meget. Jeg har en ting tilbage. Det er sådan en her. Det er sådan en, man selv skal lave. Min slim. Man selv skal lave en bad. Ja, det vidste jeg godt. Men det er svært at få åbnet. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her er, men altså, er der jo lige med? Er der ikke en opskrift? Ej, der er ikke en vejledning med. Så er det ikke bare vand, det her. Skal man bruge lim, eller hvad? For jeg har ikke lim. Jeg spørger lige min far. Så skal jeg. Okay, nu har jeg lige fundet ud af det her. Det her, det er activator. Ja, det er bare lige lidt og det her, det er lim. Og så. Her, så det er den, man kan putte i, og det er, ja, I ved nok. Så jeg tror ikke, jeg vil lave verdens sådan allerstørste portion, rigtig. Ja, hvad er den? Nå, kommer der lige nu. Skal vi lige prøve at kigge. Nu gør det sgu. Ej, det dufter af yoga. Dufter det godt? Filmer du nu? Ja. Og nu vil jeg lave en gave. Kom nu. No. Hvordan lukker man den? Altså, den der med oliven i? Ja. Hvordan åbner du den? Nu har jeg fundet ud af det. Nu skal jeg lige se, om den ikke kommer ud. Kan ikke. Okay, nu skal vi have activator i. Det bliver spændende. Meget spændende. Sådan der. Putter jeg bare ind. Ja, jeg fik ikke lige lavet en outro, men fordi at der ikke lige var mere plads på min iPad, så den gik ud. Men ja, tak fordi I så med den her video, og mega meget tak for 50 abonnenter. Husk at like og subscribe.